mor skal nok give mig jobbet i dag. Sådan er det jo! Undskyld, at jeg er kommet så for sent. Makker? Altså med den her fede bum, jeg har, kunne jeg fandme have noget til arbejde i tiden. Og jeg har givet dig lov til at sætte dig ned. Jamen, jeg har ondt i min nakke. Og det må jeg altså også give dig ret i. Altså, du har en fed vorm. Hold din kæft, din fede bøsse, og lad mig se din ansøgning. Er jeg fed? Prøv lige at tjekke dig selv ud, mand. Er det måske ikke mig, der gør dig en tjeneste ved at høre dig, så der ikke kommer flere lovende videoer fra din side? Det skulle sgu da dig, der lavede en video, hvor du var klædt ud som en homo. Hvad med dengang, hvor du lød som om du sang som en homo? Vi siger, hallo, hallo. Vi ved godt, du er hjemme. Kan du ikke tage og tage din telefon? Ah! Du synger sgu da ikke en skid bedre, mand. Nå, så det kan jeg ikke. Prøv lige at høre her. Ja, du er...